Vi så hinanden første gang i starten af 70. Du var 4, jeg var 7, havde meget der skulle læres. Tog en lille tur i dig, det var den bæreste plads. For at se hvad du egentlig kunne, vi gav den fulde gas. Hun er min Volvo V18, 210, to sidespejl og med tæt træ om bag. 160 kilometer og ud af lige vej. Min Volvo V18, jeg elsker dig. Vi voksede op sammen, både dig og mig. Tog tur ud til Saxin Strand, du kørte den lange vej. Og når vi rullede hjem igen, vi slog et smut forbi. Tanken ned på Oldervej, fyldt på for 110. Hun er min Volvo V18.
played at high volume. Drop it.